Nu er der jo mange fællesskaber, mange forskellige typer fællesskaber, og man går ind i de her fællesskaber med forskellige forudsætninger og forskellige planer. Hvis man går ind i et fællesskab af nødvendighed, så vil man nødvendigvis være nødt til at opgive en del af sig selv, fordi man er ikke valgt at være der. Men hvis man går ind i et fællesskab for at opnå noget, så bliver man større. Gavepapir. Skal vi ikke bare lige bruge det op? Og jeg synes, vi har ret meget. Ja. Altså, det er stadigvæk slet ikke færdigt, vel? Men stadigvæk bare lige. Vi har jo snakket lidt om at have sådan lidt et istappe-tema, eller sådan et eller andet-agtigt på den der. Den nye isdronning. Ja. Altså, vi mangler sådan noget lidt mere komposit. Ja, jo. Vi mangler is. Det kan ikke være. Soul crystal. How to grow stalactites and stalagmites. Åh, så mange gavpiger. Med hensyn til beslutningsprocessen, så startede vi med at være enige om, at beslutninger kunne tages sådan flydende og af dem, som var her til stede. Det endte op med at være lidt problematisk, hvis der var nogen, som havde gået og arbejdet på noget i nogle dage, og så kom der nogen, som ikke lige havde været på det projekt, og synes, at det var en dårlig idé, så blev vi nødt til at starte forfra, og så synes det der arbejde, man havde lavet, at være spildt. Så vi har strammet rigtig meget op, og nu tages beslutningerne mellem 10 og 12 om tirsdagen. Men en beslutning varer kun så længe, eller indtil der bliver taget en ny beslutning, kan man sige. Man har også mulighed for at gå og tale sin sag i dagene op til, ligesom at bygge op til en vigtig beslutning, der så bliver taget tirsdag mellem 10 og 12. Når vi arbejder i denne her gruppe, så må man jo på en eller anden måde afgive noget af sit personlige udtryk. Fordi at det fælles, den fælles sag eller det fælles værk, vi laver, har en form for sådan overordnet betydning, som vil ændre mit personlige kunstneriske udtryk. Når jeg kommer med min baggrund, så er min opgave i det her også at smide nogle af mine vaner og mine almindelige idéer til side, og så prøve at være åben for, hvad der sker i denne her gruppe, og følge med strømmen, og underkaste mig den fælles bevidsthed, som vi opbygger sammen her. Det her pakkeværk, som vi er i gang med nu, vi står med det i installationen. Det har virkelig været igennem rigtig mange transformationer. Det startede med at være nogle mere løsrevne objekter, og nu er det blevet sådan en total installation. Og jeg tror, at vi ligesom alle sammen har fået noget med, hvor vi synes, at det rykkede noget. Det er på en måde blevet mere, altså mere løst og trashet, men også alligevel, tror jeg, bliver det sådan et gennemført, samlet nyt udtryk. For
det er meget homogent. Men det kan man selvfølgelig også, hvis der så kommer en masse et eller andet billigt her, og ikke så meget der. Altså vil man gerne have, altså er det en abstraktion over det der wasteland, eller er det der lidt rigtigt? Ja. Altså man kunne også bare bruge nogle helt almindelige forflåede tomater i små. Ja, ja. Er det ikke bare det? Jo, og det skal jo nærmest sådan lidt tørre, ikke? Altså det er jo simpelthen lidt tæt, så... Måske hvis jeg tog ned om her, ikke? Så var det en skulder med sådan en halv arm. Ja. Tryk bliver meget sjovt. Jeg ved ikke, det gør så, at du skal have albuen med. Jeg tror, vi tager en skulder og en albue med, og så må vi ligesom lige se, om den kan være i ovnen. Ellers må man jo bare lade være at lave den. Jeg tror, vi skal lade den ligge og summe, og så må vi ligesom gøre... Ja, jeg synes, det er vigtigt, at vi snakker betydning der. Ja, det synes jeg også. Hvad skal du fortælle? Men jeg synes, det er meget sjovt at lave sådan en fejring af fællesskabet, altså med, altså på en, altså... religiøs fejring, altså.